Det er mig, Mikkel, der er bag Onkel Design. Jeg har lavet en video her til jer, for at vise jer, hvordan at det er, at jeg laver en usynlig afslutning. Og jeg har snydt lidt i forvejen og lavet en lille cirkel her. Den er hæklet i ganske almindelige fastmasker hele vejen rundt. Og jeg mangler lige 3 fastmasker her. Sådan der. Nu kommer vi så til det sjove, der hvor jeg skal afslutte. Jeg vælger at simpelthen lave en kædemaske i den næste, hvor jeg tager den ind og trækker garnet om og så igennem. Og så afslutter jeg sådan der med en kædemaske. Det jeg gør nu, det er at jeg nu klipper garnet. Sådan der. Og så trækker jeg simpelthen tråden igennem. Bum. Så finder jeg min nål. Jeg har sådan en fin, efterhånden ved at være lidt skæv nål, med en blød ende, eller rund ende, så man ikke stikker sig, når man arbejder. Den fører sig i. Bum. Sådan der. Nu kan jeg godt se her, der kædemasken, den er sådan løs. Det er sådan en trælsen, ikke? Men det man så gør, det er, at man tager tråden her, og så hopper man over den. I kan godt se her, det er der, hvor vi har kædemasken sat i. Det kan man lige se, når man hiver lidt i den. Så hopper vi over den der maske, men sætter nålen igennem der. Det vil sige, jeg hopper over en fastmaske, og så sætter nålen igennem den anden med fastmaske og trækker igennem. Så har jeg ligesom lukket en lille smule af og ligesom forsøgt at fæstne den sidste der kædemasken. Så tager jeg tråden igen, og så finder jeg så kædemasken. Det er så den, der er der. Bum. Der fører jeg nålen igennem igen. Og trækker let til. Og så ligner det faktisk lige pludselig en ganske almindelig fastmaske. Og man kan ikke rigtig se, jo, hvis man kigger tæt på, så kan man godt se, at der er nogle forandringer deroppe. Men den er afsluttet lidt ligesom en fastmaske. Jeg plejer så lige, hvis jeg ikke skal montere den eller noget, så plejer jeg lige at køre den ind bagved. Og så hæfter jeg den der. Og så er den så fin som ny. Hvis jeg skal bruge den til at montere, så har jeg jo klippet et langt stykke tråd i forvejen. Og så har jeg kørt den ind bagved her. Og så kører den bare ind i en vilkårlig maske, der er lige ovenover. Og så er jeg faktisk klar til at montere. Så det var sådan set det. Med usynlig afslutning. Jeg håber, I har lært lidt og kan bruge det her til jeres videre arbejde i kalden, så I så få et super fedt design frem. Og hvis du er blevet nysgerrig på, hvad vi har gang i med Onkel Design Vinterkald lige nu, kan du tjekke op på onkeldesign.wordpress.com, det er min blog, eller tjekke ud på Facebook eller Instagram under Onkel Design.